igen. Ja, men jeg skal lige have ham der. Jeg skal lige have Mathilde i omgang. Jeg skal ikke tænde. Ja. Men den Du ligger skider da helvede til. det gør den her, og den skider også på vej højre. Så det gør den bare. Kan du ikke give den noget andet fod? Ja. Skidefoder. Hold ham.